Man skal have lov at snakke i mobiltelefoner alle steder, ryge store cigarer, gå rundt med skrigende unger og store hunde alle steder. Vi skal kun have én regel, og den skal så til gengæld gælde. Man må ikke snave sin partner i gulvet på offentlig vej eller sti. Folk, der kysser hinanden i toget, skal have knaldet hovederne sammen med en frygtindgydende kraft flere på hinanden følgende gange af en stor mand, der træner gratis. Det kan ikke være anderledes. Gider ikke se på det pis. Se hvad vi har. Duk! Du har ingen tænder. Vi får en smoothie på kommunens regning. Og lege et værelse, skrub af med. Vi gider ikke se på det pis. Og det er sgu ikke, fordi jeg er misundelig. Det er jeg ikke. Jeg ved godt, kærligheden ikke findes. Der eksisterer ikke kærlighed. Der findes ikke forelskelse. Det gør der ikke. Der findes seksuel tiltrækning og tryghedsbehov og pengenød. De 3 ting danner den cocktail, som vi skåler i og drikker under navnet kærlighed. Og pas på, for den er lumsk. Der er nelliker, sukat og tis i bunden. Det er som om, vi satser på, at den skal vare hele livet. Prøv at for nylig, der så jeg et ældre ægtepar. Et ægtepar midt i 70'erne, der sad på en restaurant og spiste sammen. 1,5 time, hvor der ikke blev vekslet et ord. De sagde ikke et ord til hinanden. De sad bare og havde hinanden på fuld smadre. Sådan så de ud. Men ikke engang et lille ord. Ingenting blev sagt. Det var... Og manden, han lignede en, der lige har fundet ud af, at der er en, der har pisset i hans morgenkaffe hver dag de sidste 30 år. Konen lignede sjov nok en, der var pænt træt af at stå tidligt op og stå med et overknudebefængt ben op på et køkkenbord og sigte med en meget fin urinstrål ned i en anden mands kaffe hver eneste morgen de sidste 30 år. Så det skal nok passe. Halvanden time uden et ord til hinanden, så betalte de regningen og gik derfra hånd i hånd. Så det er i bedste fald det, der venter jer, hvis I vælger kærligheden. Det er i bedste fald det, der venter jer. Det er præmien. Det er, når det lykkes. Så er der alle de andre gange, hvor I bliver sindssyge, eller skyder hovedet af hinanden, eller går hver for sig. Det her, det er, når det lykkes. Det er, når I bliver fejret af jeres venner med tebirkes og tuba-musik tidligere om morgenen og en sko over døren. Jamen, så kan I bare tage for jer. Gør det, hvis I har lyst. Jeg skal ikke have noget. Ellers tak. Vi hylder den der evige kærlighed. Ikke blot blandt mennesker, men også blandt dyr. Tranerne bliver sammen hele livet. Jamen, har de noget valg? De herrer grimme, og de ved det godt. Ja, Quack, du er også grim. Ja, skal vi ikke bare være på hold sammen? Stå her på et ben og holde lav profil resten af livet. Og se dumme ud ved siden af hinanden. Quack, det er en god idé. Så kan det være, at vi får et bæreopkald efter os. Det lyder sjovt. Ænderne er monogame. De bliver sammen hele livet. Nå ja, men har I set, hvor nederen ænder er? De har det helvede til. Sidder i en kold sø af tørt brød. Kan ikke rigtigt nu. De kan ikke engang brække en arm. Helt triste dyr, siger ikke så meget. Og jeg mener sgu en rigtig and snakker, når den er glad. Hver dag går jeg en tur om søerne i København, og det kan være på forskellige tidspunkter af døgnet, men det slår aldrig fejl. Hver gang jeg kommer til springvandet op ved planetariet, så er der en anddrik, der har sin griner på. Hver gang. Det er fordi, han er single. Hvis man engang har fået et spark i skridtet af kærlighedens ubarmhjertige fodboldstøvle, så tror jeg, man får det lidt ligesom, hvis man engang har kastet op af gin og tonic. Så er man kureret. Så har man prøvet det. Så skal man ikke have mere. Det er det, kærligheden gør. Den ødelægger ting, der egentlig var udmærket til at starte med. Den besudler alting. Det kan være en duft, det kan være en smag, det kan være en stemning, en begivenhed, et område. Lyd, en musik er en klassiker. Hvor mange har ikke fået ødelagt et stykke musik, men man har haft en eller anden periode, hvor man har været oppe og skændes med kæresten, man er måske gået fra hinanden. Og så er der en eller anden sang, man hørte i radioen netop den dag, man var helt oppe og skændes med hinanden. Og den sang er ødelagt. Resten af livet får man tudefjæsen. Nej, ikke Mille Vanilli. Girl, you know it's yes, you know it's true. Hvor mange yndlingssange er ikke røget ned i lokummet på den konto? Det er kærlighedens skyld. Det bør vi gøre noget ved. Hver gang. Næste gang I skal til at have et skænderi med jeres partner, eller skal til at slå op endda, af med jeres yndlingsmusik.
På med Celine Dion. Fortsæt. Hvad så hvis ens yndlingsmusik er Celine Dion? Så har man ingen kæreste. Og hvis man har, skal man holde fast. Jamen Anders, hvis du ikke vil have nogen kærlighed, så kan du heller ikke få nogen børn. Top! Kunne vi få det på skrift? Fint diplom op at hænge. Det fik godt. Du skal edderbank med ikke have nogen børn. Jeg tror sagtens, jeg kunne finde ud af det. Jeg vil blive en udmærket far. Jeg vil ikke slå mit barn. Jeg vil true dem konstant. Gå i seng, og smasker derinde, mand. Skal der have en armere og kys? Det er lidt møgsving. Så klart, hvis altså unge skal jo vide, hvad det er, jeg truer med, så jeg vil selvfølgelig være nødt til at give dem høvl en enkelt gang. Bare som en reference. På den anden side, det er vel egentlig det, lægerne gør på fødegangen. Lige så snart barnet bliver født, bliver det revet ud af moderens arme og får en ordentlig klør 5 i røven. Løs! Velkommen til, Sonny Boy. Der vanker mere den skuffe, hvis ikke du holder lav profil.